Hej med jer. Mit navn er Reiselmark, og jeg er lige kommet hertil fra en anden verden. Den verden, jeg er fra, kan du nu få se på video fra Select. Den hedder Fraklerne. Her er Fraklerne, og dette er Frakkeland. Danse med land. Bekymrer sig en anden gang. Syng så godt I kan. Her er Frakkeland. Wow! Du kan se, at Fraklerne er en herlig flok. Men det er ikke de eneste, der bor i Frakkeland. Nej, nej. Der er også de små bitte duser. Det var de små duser, og her er de store gorker. Din du! Og en dag fanger jeg jer og frakler. Du kan se alt det der mere nu på video. Bare spørg efter Fraklerne, den nye serie i Muppet-stil. Så glæd dig til Fraklerne på video. Her i Frakkeland.